13. december. Tusind tak for alle de kommentarer, der kom i går med hashtag klap klap klap. Ja, det er parkouren klarede ret godt. Men skal vi til at få pakket dagens gave op? Den ser sådan her ud. Jeg kan høre, den ryster en lille smule. Men det ligner det ikke lidt et hjerte? Måske det chokoladehjerte? Måske det chokoladehjerte? Men der er kun én måde at finde ud af det på. Det er at få pakket den op. Jeg tror, julen er en lille smule utilfreds med den måde, jeg har kommenteret indpakningen til videre. Den her er i hvert fald tapet godt og grundigt sammen. Så vi har taget kniven fra. Men vi skal være lidt forsigtige, vi ikke kommer til at skære, hvis det er et chokoladejulehjerte af en art. Nej! Nej! Jamen! Det er jo nogle julekinder surprise med en lille snemand, en julemand og et rensdyr. Eller er det en hund? Det ligner faktisk en lille hund. Lad os pakke dem op og se, hvad der er legetøj inde i. Her er den første. Jeg er faktisk ikke så meget til chokolade, men kinders æg chokolade, det kan jeg faktisk udmærke. Måske fordi der er det der hvide chokolade i. Så chokoladen den gemmer vi. Vi kan ikke spise den hele på en gang. Det er sådan en lille stjerneskud. Så er det meningen, man kan herom bagved, der kan man samle den her, og så kan man sætte sådan en lille seddel i, eller måske sætte den på fingeren, eller hvad man lige har lyst til. Og så kan man sætte den her i, og så kan man sende en lille alfabesked med en seddel med et besked herinde i. Lad os pakke snemanden op. Ej, jeg ødelagde ægget fuldstændig. Det var faktisk ikke særlig godt. Nu er der chokolade på hele skrivebordet, og det er ikke så godt. Det er ikke, hvis det smelter. Nu bliver jeg nødt til at spise noget af det. Det er simpelthen forfærdeligt. Ej. En lille rensdyr af en art, hvor man også kan sætte sådan en lille seddel på om bagved. Der er i hvert fald juletema. Gennemgående juletema med det her. Men lad os se, hvad rensdyrhunden den gemmer sig. Altså, jeg synes altså, det ligner en hund. Lidt bedre åbning den her gang. Øv, en til er præcis den samme. Den lille rensdyrting, hvor det som også kan holde en seddel. Og så har jeg det mindst to til at trække kanen. Tak Julenisse for de små kinder surprise i hvert fald. Godt være, jeg fik to af de samme, men jeg har fået chokoladen, og det er faktisk udmærket chokolade. Nu skal vi hoppe ind på Freakyvilles julegaveræs den 13. december. Og jeg er klar til låge nummer 13. Og lad os ikke vente og spille tiden mere. Lad os kaste os ud i det. Ja, ind i et hus. Hvad der må ind i det her hus? Kigger rundt. Nå jo, det var sidste gang, vi kom igennem labyrinten, og vi skulle hen og mødes gammel gnom, som var herude. Vi kom op hernede fra den her labyrint. Spørgsmålet er, kan vi gå ned i den igen, eller sådan noget lignende? Hvad står der her? Hov, minen er vist styrtet sammen. Ærgerligt. Ja, det var sgu godt nok ærgerligt. Åh, men så, det gært gnom ham her. Der gik gnom. Haha, der tror du lige virkelig, at det er bedre mus for gnomebyen. Hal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 
Okay. Ikke mere turboværsing, nu tager vi den stille og roligt. Nu har jeg forsøgt det her for mange gange, fejlet for mange gange. Stille og roligt. Hvor kan jeg drukne mig selv? Hvor er der dybt nok til, at jeg kan drukne mig selv? Jeg kan... Lad mig nu drukne mig selv! Jeg gider ikke leve mere. Okay. Okay, jeg er glad for, at jeg ikke drukner mig selv. Åh, sådan. Vi klarede det! Vi klarede det! Åh, folkens. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Okay, jeg skal varme mig herinde. Jeg skal varme mig. Jeg kan ikke komme ind og varme mig. Jeg kan ikke komme ind og varme mig. Okay, fint nok. Fint nok. Du klarede den, men du fandt ikke byen. Endnu. Klik her for at klare loven. Åh, så skal vi videre i morgen. I morgen skal vi videre mod Halilelu Juleda. Ja, okay. Så se med i morgen, og så skal vi lige klare loven. Det gør vi da. Sådan, det fik vi 2 point for at klare den her låge. Og mig og julemanden, vi siger tak fordi I så med jer sammen. Husk, hvis I gerne ikke vil gå glip af en julekalenderafsnit, så husk at trykke på subscribe-knappen. Derudover så håber jeg, at I ser igen med i morgen på låge nummer 14. Vi ses alle sammen. Hej hej.